Hej, mit navn er Flemming. Livet er ikke altid en dans på roser. Det ved jeg alt om. Derfor er det vigtigt, at man tror på sig selv. For hvis man ikke tror på sig selv, hvorfor skulle andre så? Nu kommer jeg for sent til træning igen. Men velkommen til mit liv. Sådan, god afslutning. Samling. Flemming, jeg er fandme træt af, at du kommer for sent i tiden. Det er fandme tredje gang, det her. Vi har fandme snart den store kamp, din idiot, mand. Hop ned og giv mig 50 hammer lige nu. 1. Nu er i gang, mand. 1, 2, 3. Kom nu, vi har ikke hele dagen. Skal vi høre, gutter. Det er det en af de bedste hold, men vi har chancen for at bevise, at vi er bedre. Hvis der I får chancen, så er det I bare tager den. Er I med? Ja. Er I med? Ja. Kom nu! 3, 2, 1. Ja. Kom nu, se nu Flemming. Kampen er snart slut. Jeg skal bare tage chancen og tro på mig selv. Jeg ved, jeg kan. Nej! For helvede, mand. Livet går ikke altid, som man regner med. Men det er okay at fejle. Man kan ikke altid gøre alle glade. Men så længe man har sig selv med, så kan man alt. Jeg ved, jeg kan. Jeg ved, jeg kan.